Jeg savner stadig Paradise den her sæson, men jeg har fået lov til at smugkigge lidt på forårets optagelser. Så jeg er da ligeglad med, folk synes. Altså, jeg spiller spillet. Jamen, jeg har lagt min strategi, og den er simpelthen bare at bolle helt vildt. Og bolle. Au. Det er det, vi er her for. Hvad er den så til? Jeg spiller spillet. Det er sådan, jeg har valgt at være på hotellet, og hvis du ikke kan lide det, så... Altså, nogen spiller med hjertet, jeg spiller med penge. Tak